Her har vi Ravnsborg Body Lotion til mænd. Det er en fuldstændig fantastisk creme, som man skal huske, når man har været i bad. Hvis du nogle gange føler det her med, at din hud godt kan føle sig lidt stram eller være sådan lidt kløende, så er det her en fuldstændig fantastisk hjælper. Du påfører den helt enkelt ud, bum, når du har været i bad, fordi der er dine porer åbne på huden. Ikke noget med sådan små bevægelser. Rigtig store, gode bevægelser på med det. Og den trænger lynhurtigt ind, og den fedter ikke, og så føler du simpelthen ikke den her kløen bagefter. Den dufter fuldstændig fantastisk af den danske natur, frisk og maskulin, noget bark og nogle lækre sager. Den er til alle hudtyper, og du kan bruge den morgen og aften, eller en gang om ugen, eller hvornår du har lyst til det. Og den er også rigtig god at have med i sportssalen. Men gør det lidt i hemmelighed, når de andre ikke ser det.